Hej og velkommen til voluntarist.dk. Det her er podcast nummer 5, og det er i dag den 5. september 2015. Og dagens emne, der stiller vi spørgsmål og prøver at besvare spørgsmål. Har USA fra 2008 og til 2015 haft økonomisk vækst? Og det, som vi nærmere kommer ind på her, det er som sagt en kritisk gennemgang af, hvordan man beregner økonomisk vækst, altså bruttonationalproduktet i USA, og ligeledes hvordan man beregner, en kritik af, hvordan man beregner prisinflation i USA. Der er sikkert mange andre lande, der følger de samme beregningsprincipper, men det er USA, vi fokuserer på her, primært fordi USA har mine store interesser, altså rent økonomisk, og dertil kommer, at USA jo stadigvæk er verdens single største økonomi, tæt forfulgt af Kina. Her den 27. august, der var der en artikel plus en video i Bloomberg, som hævdede, at USA her i andet kvartal i 2015 havde haft en vækst i deres bruttonationalprodukt på 3,7%. Og så er spørgsmålet jo så som sagt bare, er det nu også noget, man kan regne med? Har USA virkelig haft så meget gang i økonomien i andet kvartal 2015? Ikke mindst når man ser på, at det bruttonationalprodukt, de havde beregnet i første kvartal af 2015, kun lå på 0,6%. I starten var den negativ, men senere så har man revideret den, så den kom op og blev lidt positiv. Og som sagt, alle de kildeanvisninger, dem kan du finde i beskrivelsen i bunden af den her YouTube-video. Hvad er bruttonationalproduktet? Lad os lige kort komme ind på det. Bruttonationalproduktet, det er altså et tal, hvor man forsøger at beregne værdien af alle former for varer og tjenester, som der bliver produceret og forbrugt i et land i løbet af et år. Og der er som sagt flere måder at beregne bruttonationalproduktet. Og at de kilder, jeg har læst, de hævder, at uanset om man bruger den ene eller anden eller tredje metode, så kommer man næsten altid frem til det samme resultat. Og her skal vi gå sådan kort igennem 3. Den første, den kalder man for the income method. Og det, som den egentlig forsøger at give et billede af, det er at se på bruttonationalprodukt som en indtægt. Og det, man kigger på her, det er, at man siger, jamen, bruttonationalproduktet, det består af privatforbrug. Det består af de skatter, som staten inddriver. Jeg formoder, at moms og afgifter sådan også er gemt heri. Det består af opsparing, og så består det af den import, man foretager sig. Michael Maloney fra Gold Silver, han fortæller i en YouTube-video, den er der linket til som link 2, kan I se her, i beskrivelsen til den her video. Han har i min optik en berettiget kritik af præcis den her beregningsmetode. Årsagen det er, at man opgør beregningen af opsparing som om, at det er indtægten minus skatter og minus forbrug. Det man overhovedet ikke kigger på her, det er, at det kunne jo godt være, at du tidligere havde stiftet gæld, og at du nu vil afdrage på den pågældende gæld. Og udover at du skulle afdrage på den her gæld, så skulle du som sagt også betale renter på den her pågældende gæld. Og de tal er slet ikke med her. Der er intet omkring, at har du gæld, du afdrager på, men det trækker ned i opsparing, og det er jo som sagt også med til at trække ned i bruttonationalproduktet. Tilsvarende er jo sådan, hvis du stifter gæld og har øget forbrug nu her, jamen så stiger eksempelvis bruttonationalproduktet også på kort sigt, men på længere sigt vil der være en mindre BNP, fordi du skal betale af på den pågældende gæld. Ellers så kommer sådan noget som gæld bare til at tælle alt for meget med, fordi i det øjeblik du betaler den, så kommer det jo med ind under det, der hedder consumer spending, men det betyder så også samtidig med, at den skal trækkes fra din opsparing. Så det er et væsentligt kritik for formel nummer 1. Den næste formel, den kigger på, eller den hedder the value added method, og den ser på bruttonationalproduktet i form af de fysiske varer og tjenester, der bliver produceret. Og det er, hvor man kigger på privat eller personligt forbrug, de investeringer, der foretages, det offentlige forbrug og den eksport, man foretager sig. Der er også en, der minder meget om den, det er formel 3. Jeg vender lige tilbage til formel 2. Grunden til, at jeg ikke lige har noget kritik af den, det er, at det kommer heromme ved formel 3. For det er lidt det samme, det gælder her. Formel nummer 3, den bliver kaldt for the expenditure method, og den kigger på bruttonationalproduktet i form af forbrug. Og det man ser på der, det er, jamen, hvad er der privatforbrug, hvad er der investeringer, hvad er der offentlig forbrug, og så ser man så på forskellen mellem eksport og import.
Og har du overskud på eksporten, så tæller det positivt bruttonationalproduktet. Har du underskud i samhandel med udlandet, jamen, så trækker det ned. Og nøjagtigt ligesom der var en kritik af før, at hvor man kiggede på opsparing og så, jamen i det tilfælde af, at folk de havde gæld, og så afbetaling på det blev slet ikke trukket fra. Det samme er her. I henhold til en artikel fra dailyreckoning.com, jamen så viser det sig, at alt hvad der er afdrag og renter på statsgæld, det bliver overhovedet ikke trukket fra det offentlige forbrug. Derimod, hvis det er sådan, at staten så som sagt så forgælder sig, så tæller det med positivt for det offentlige forbrug, men det øjeblik, de skal til at betale af på det, så bliver det ikke trukket fra. Og det er altså et væsentligt punkt, ikke mindst når vi ser på, at rigtig mange lande, inklusive USA, bliver mere og mere forgældet, og underskuddet på deres offentlige budget jo, fortsat er utrolig højt, og det tæller så kunstigt med som noget, der er positivt i bruttonationalproduktet. Godt, lad os gå videre. Der er yderligere kritikpunkter af bruttonationalproduktet. Det viser sig nemlig, at eksempelvis lønninger til offentligt ansatte, jamen de tæller faktisk med 2 gange. De tæller med, når de bliver udbetalt, og så tæller de med, når de lønninger de bliver brugt på køb af varer og tjenester. Militære udgifter tæller også med i bruttonationalproduktet, og det i min optik er det er et punkt, som man i høj grad kan kan stille spørgsmålstegn ved, om det er berettiget, at produktion af ting, der bliver brugt til død og ødelæggelse, at det er noget, der tæller med i bruttonationalproduktet. Investeringer, de inkluderer nu, og det er noget relativt nyt, nu også, det man foretager af investering i forskning og udvikling. Og det er uanset om den forskning og udvikling på noget tidspunkt resulterer i reelle varer og tjenester, som sagt kan sælges og som skal give overskud. Og det samme gælder, hvis det er sådan, der er foretaget investeringer inden for forskellige underholdningsting, og det kan være film, musik, bøger osv. Jamen altså, lad os sige, at Tom Cruise, en kendt amerikansk skuespiller, han får 100 millioner i løn, så tæller det med, ikke bare i det øjeblik, han så bruger sin løn, men det tæller også med alene i form af investering i eksempelvis en film, og det er uanset om det så ender med at være en film, der eksempelvis flopper og aldrig nogensinde kommer til at skabe noget som helst overskud. Nu kommer vi så til de punkter, hvor man inden for bruttonationalproduktet har noget, jeg vil kalde for bruttonationalproduktmagi eller BNP-magi. Og det første, vi skal kigge på, det er det, der hedder hedoniske justeringer. På amerikansk bliver det kaldt for hedonics. Og det er en form for værdiforøgelse af en vare eller en tjeneste, som opstår på grund af en forbedring af en ny egenskab, bedre kvalitet, på grund af forbedring i forbindelse med teknologisk udvikling osv. Og et konkret eksempel, som der står her, det er, hvis nu du har en computer, og den koster det samme fra det ene år til det andet år, men så viser det sig faktisk, at i det nye år her, jamen der er computer faktisk udstyret med mere RAM, den er udstyret med en bedre harddisk, den er udstyret med en hurtigere CPU. Okay, selvom den koster det samme i butikken, så er der altså her tale om, at den er mere værd, og derfor så justerer man så bruttonationalproduktet op på grund af det. Og i henhold til Chris Martensen, som har virkelig undersøgt det her område rigtig meget, jamen så fortæller han, at i 2003, der var USA's bruttonationalprodukt opgjort til 11.000 milliarder, og hedoniske justeringer udgjorde her 2.300 milliarder. Og vi kommer nærmere ind på det, fordi der findes mere magi. Der findes også det, der hedder importeringer, eller importations. Og vi kunne også kalde det her, fordi det er økonomi, vi snakker om, importeret indkomst. Og det er altså en indkomst, som man tillægger værdi, selvom den aldrig nogensinde egentlig er noget, der er fundet sted, noget der kan måles. Og den allerstørste single faktor inden for beregning af bruttonationalproduktet, når vi snakker importeret og indkomst, det er det, der hedder lejeværdi af egen bolig. Og det man hævder, det er, at fordi man har sin egen bolig, så betaler man ikke husleje. Men man kunne jo have valgt at leje sin bolig ud, og det er noget, der har værdi på for dig, og så derfor så skal det kunstigt tælle med. Der findes andre ting, der også tæller med inden for den her type. Men samlet der udgjort
i 2003, de her importeringer 1.600 milliarder dollars. Og hvis vi så ser på det, altså de hedoniske justeringer, og det er stadigvæk de her 2003-tal, jamen de udgjorde 2.300 milliarder, importeringerne 1.600 milliarder, altså samlet 3.900 milliarder ud af et samlet bruttonationalprodukt på 11.000 milliarder. Det vil altså sige, at fiktive stigninger i BNP, jamen de udgjorde altså 35% af bruttonationalproduktet. Og det synes jeg, at du skal tygge lidt over, fordi det er altså ting, der aldrig nogensinde har været registreret. Der har ikke været foretaget en eneste form for udveksling af penge og tilsvarende udveksling af en vare eller en tjeneste. Det her, det har aldrig fundet sted. Så er det så sådan, at bruttonationalproduktet, det skal renses for prisstigninger. For hvis nu du eksempelvis har en økonomi i et land, hvor man fra det ene år til det andet producerer nøjagtigt den samme mængde varer og tjenester, men det viser sig eksempelvis, at BNP alligevel stiger fra 10.000 til 10.300 milliarder, jamen så er de 300 milliarder ekstra, det er ikke på grund af produktion af flere varer og tjenester, det er alene på grund af prisstigninger, eller vi kunne også kalde det, eller vi kalder også ofte prisinflation. Og derfor så skal vi altså finde et tal, der kan sørge for at rense vores bruttonationalprodukt, så vi får et meget mere, altså vi skal rense det for prisstigninger, så vi får et meget mere retvisende billede af, hvordan er den økonomiske udvikling i et land. Og bruttonationalprodukt, når vi taler om, at det ikke er renset for prisstigninger, det kalder man et bruttonationalprodukt i nominelle priser. Og lige snart du har et bruttonationalprodukt, der er renset for prisstigninger, så kalder man det et bruttonationalprodukt i reale priser. Den faktor, man i USA bruger for at rense bruttonationalprodukt for prisstigninger, det er noget, der hedder Consumer Price Index, eller CPI. Den er dog så manipuleret, at, hvilket jeg kommer frem til senere, at jeg vil give Mike Maloney fra goldsilver.com ret, når han siger, at det hed ikke CPI, det skulle hedde CPI i stedet for. Oprindeligt så var det jo så sådan, at det her tal CPI for prisinflation, det blev beregnet ved, at man tog en stor gruppe varer, lagde dem i en fiktiv indkøbskurve, og så fulgte man deres prisudvikling fra det ene år til det andet. Og hvis eksempelvis den samlede gruppe af varer steg fra $100 sidste år til $105 i år, jamen så betød det jo så, at prisinflationen havde været 5%. Da Nixon så var præsident, så jeg kan godt se, det her i mange årtier siden, der valgte man så at sige, mad og energi, det skal altså fjernes fra den her indkøbskurve, eller den her kurve af varer, når man beregner CPI, eller CPI. Og det skyldes, at man ligesom sagde, at de kan have enorme udsving, og folk de har meget behov for lige præcis mad og energi, så næsten uanset hvad de vil koste, hvis vi taler om voldsomme prisstigninger, jamen så vil vi vil købe næsten de samme mængder af dem, uanset hvad. Så derfor så mente man, at det var, altså, der var alt for stor udsving i det her, så derfor så kunne de ikke tælle med. Jeg stiller virkelig spørgsmålstegn ved det argument, men det valgte man altså at gøre. Og man skal som sagt også huske på, at CPI, det bliver beregnet af noget, der hedder Bureau of Labor Statistics, prisinflationstallene CPI. Og det er oftest den, der hedder Core CPI, blandt andet hvor sådan noget som mad og energi ikke er taget med, der bliver rapporteret i pressen, som det er sådan det mest almindelige gængse udtryk for prisudviklingen i USA. Og det er som sagt også den faktor, som bliver brugt til at rense bruttonationalproduktet for de her prisstigninger, så vi får de reale tal. Så kommer vi så til 96, og der indfører Clinton, at man skal begynde at følge de anbefalinger, der kom fra noget, der hed Boskin-kommissionen. Og de anbefalinger inkluderer 3 ting. Substitution, vi kunne oversætte med erstatning, weighting, altså hvor man går ind og kigger på vægtningen, og så igen hedonics, altså de her hedoniske justeringer. Og lidt senere, der kommer vi ind på, hvad de præcis går ud på, og hvordan de manipulerer beregning af prisinflation. Substitution, det betyder, at man går ind og siger, jamen altså, det kan da godt være, eksempelvis at prisen på oksekød stiger. Men hvis det så viser sig, at kylling, det stiger ikke, eller det stiger mindre, jamen så går man over i stedet for at spise oksekød, så spiser man i stedet kylling. Og det vil sige, så kan man egentlig se bort fra den prisstigning, der har været i oksekød. Og det gælder ikke kun for mad, det gælder alle mulige typer varer, hvor man går ind og laver den her substitution. Den anden faktor, nemlig vægtningen, det er, at man går ind og ser på, jamen hvis nu eksempelvis, at
husleje eller sygeforsikring eller noget andet lige pludselig stiger vildt meget i værdi, ikke i værdi, i pris, jamen så mener man, at hvis det sker inden for kort tid, så skal prisstigningen ikke tælle så hårdt. Og man begrunder det med, at når det er sådan, at en prisstigning den er voldsom, når kommer inden for kort tid, så vil man altså købe mindre af den pågældende vare. Og det kan man da selvfølgelig til dels godt argumentere for, hvis der eksempelvis er tale om mad, eller det kunne være ferierejser, hvor man spiser mindre end pågældende madvarer, eller at man eventuelt undlader at holde ferie, eller holder en helt anden type ferie. Om ikke andet, så synes jeg, at nu her går jeg lige tilbage, at sådan noget som erstatning bedre passer på det argument, end det man har her under vægtningen. Og der hvor det i hvert fald slet ikke gælder, det er jo sådan noget, hvor man for eksempel kigger på sundhedsydelser. Altså fordi priserne stiger voldsomt på en sundhedsydelse, og man har brug for en operation, så får man altså ikke kun udført 80% af eksempelvis en hofteoperation, eller man får heller ikke kun lavet kun 80% af hullet i en tand, bare fordi priserne de stiger. Og i henhold til Chris Martensen, så udgjorde sundhed i USA i 2009 17% af USA's bruttonationalprodukt. Men på grund af, at priserne på sundhed altså steg voldsomt i 2009, så var deres vægtning i beregningen af CPI kun 6%. Så kom vi så til hedonics. Og hvor vi så under bruttonationalprodukt, at det der blev brugt til at pumpe bruttonationalproduktet kunstigt op, jamen så kan man jo så se her, der blev det brugt lige modsat. Der bruger vi det til at justere prisinflation kunstigt ned. Og eksempelvis, hvis du har en fladskærm, som koster det samme fra det ene år til det andet, men så viser det sig, at den pågældende fladskærm, den er langt bedre kvalitet. Den har fået en endnu bedre skærm, der er endnu mere knivskarp, jamen så hævder man jo så er der faktisk tale om et prisfald, hvis sådan kvaliteten forbedres fra det ene år til det andet. Det kunne også være, at man eksempelvis havde en opvaskemaskine, og den var så steget i pris. Og så finder man så ud af, jamen vaskekapaciteten i den her vaskemaskine er altså steget. Jamen så kan de enten udligne hele eller dele af den pågældende prisstigning. Og i 2009, der blev CPI-tallet altså justeret sådan, at hvor hedonics udgør 46% af justeringen af CPI. Det synes jeg er helt vildt, og jeg synes at bruge sådan nogle argumenter for at presse prisinflationen ned det hele hen i vejret. Man skal kigge på en kur af varer fra det ene år til det andet, og så se, hvordan er prisstigningerne der, eller eventuelt prisfald. Og hvorfor ønsker man så som politiker, som stat, som regering, hvorfor ønsker man at justere bruttonationalproduktet op, og ønsker tilsvarende at justere prisinflationen kunstigt ned, hvis man kan? Jamen altså, politikere bliver målt på, om de skaber rammer for erhvervsliv og det hele taget sørge for at skabe rammer for et samfund, der gør, at der er økonomisk vækst, der skabes jobs, og der skabes materiel velstand. For det har jo i stor udgrad betydning for, om de overhovedet bliver genvalgt eller ej. Så politikere, de er jo altså super glade for at kunne manipulere med tal og flagre med dem i valgkampen til højre og venstre. Begge dele ønsker de at manipulere med BNP op og CPI ned, for på den måde så kan de jo så få de økonomiske tal i lige præcis deres regeringsperiode til at se langt mere rosenrødt ud, end hvad virkeligheden egentlig viser sig at være. Og lad os tage nogle konkrete eksempler. Hvis nu du reelt kunne hævde, at bruttonationalproduktet fra det ene år til det andet var steget fra 11.000 milliarder til eksempelvis 11.200 milliarder, jamen så var det jo procentuelt ikke nær så højt, som hvis du kunne lave alle de her justeringer, som vi har gennemgået før, op til eksempelvis 12.000 milliarder. Jamen, det ville jo være meget mere fedt for politikerne at kunne hæve den ekstra store stigning i forhold til den reelle stigning. Og tilsvarende med prisinflationen, hvis nu det viser sig, at prisinflationen reelt lå på 5%, men man fik den manipuleret via CPI ned til 2%, jamen så bliver bruttonationalproduktets prisstigning kun reduceret med de 2% og ikke de 5%, og det vil jo altså gøre bruttonationalproduktet 3% point højere end hvad man ellers ville skulle gøre. Der findes alternative beregninger af prisinflation. Økonomen John Williams, der driver noget, der hedder shadowstats.com,
Jamen, han har faktisk taget udgangspunkt i, hvordan man beregnede prisinflationen fra 1980'erne, og fortsat med det frem til i dag, altså hvor man ikke har alle de her sådan, manipulationer med. Og Shadowstats tal er altså i min optik meget, meget mere troværdige end de officielle tal, både for bruttonationalprodukter og for prisinflationen. Som sagt, så er det så sådan, at man officielt har hævdet, at det første kvartal i 2015, jamen der steg USA's bruttonationalprodukt med 0,6%, og i andet kvartal, jamen der steg det jo så med whopping 3,7%. Og så skal man altså her lægge mærke til, at det Cores officielle CPI-tal, som man har brugt til at rense de her to tal for bruttonationalprodukt, de har altså nærmest været 0. Og på grafen over i højre side, der kan du se den røde, det er det, man officielt hævder er udviklingen i prisinflationen. Og i den blå graf, det er den, som John Williams har beregnet ud fra 1980 beregningsmetoderne. Der kan du så se, hvordan den så har ellers ville have udviklet sig. Og i hans beregninger, der ligger udviklingen i prisinflationen her i 2005 til at ramme et sted mellem 6 og 7% for hele 2015. Og hvad har det så af konsekvenser, når der er så stor en forskel? Og lad os nu antage, at det faktisk er langt mere korrekt, det mener jeg det er, at bruge John Williams tal fra Shadowstats. Prøv at se her. Hvis du her går ind og kigger på hans beregninger for BNP i reale priser, og han har jo så ikke, så vidt jeg er orienteret, været inde og har fjernet sådan med importeringer og hedonics i bruttonationalproduktet. Han har bare været inde og sørge for at bruge hans egen tal for prisinflation til at regne de reale priser ud i bruttonationalproduktet. Og der kan man altså se ved den blå kurve, at også fra før 2008, jamen der har USA faktisk ikke haft økonomisk vækst overhovedet fra den periode og frem til i dag, altså fra finanskrisen og frem til i dag. Tværtimod, så har USA oplevet økonomisk recession hvert eneste år siden 2008. Og som sagt, så er det så sådan, at det oplever jeg i hvert fald, at når jeg ser pressen, både når udenlandske nyheder er bragt i danske medier, eller man ser almindelig mainstream media, jamen så får man et eller andet manipuleret billede ud, for ligesom at blive ved med at opretholde en eller anden illusion om, at der er altså virkelig økonomisk opsving på vej i USA. Om ikke andet, så kommer det i hvert fald lige om hjørnet, så kommer det store boom. Og der er masser af ting, som faktisk er med til at vise, at det slet ikke er tilfældet. Og det er også med til at gøre, at politikerne sammen med mainstream media har svære ved at blive ved med at fastholde det her billede, og kommer med 8 konkrete eksempler. Der findes mange flere, men for ikke at give dig information overload, så vil jeg her give dig 8 konkrete eksempler på, at den her illusion om økonomisk vækst i USA, den er altså ved at briste. Nummer 1, det er, at USA's statsgæld bliver ved med at stige, og den er i dag på 18.100 milliarder dollars, og det er cirka 100% af de officielle BNP-tal. Man forestiller dig, at vi havde brugt både en mere korrekt beregning af bruttonationalproduktet, uden hedonics, uden importeringer osv., og hvor vi havde taget hensyn til den kritik, der ellers er af BNP-tal, og hvor vi tilsvarende har brugt nogle meget mere realistiske tal for prisinflation, så er jeg sikker på, at for det første vil bruttonationalproduktet have været lavere, og for det meget lavere, og for det andet så vil vi også have set, at USA ikke har haft en gæld, der kun lå på 100% af deres BNP, der har været procentsatsen uden tvivl, den vil have uden tvivl være meget højere. Hvis vi ser på statens budget, jamen USA's føderale regering har haft underskud på statens budget, i hvert fald siden 2008, altså siden finanskrisen og frem, og de har været enormt høje, helt op på 1.400 milliarder dollars på et enkelt år. Nu er det meget lavere, og nu er det nede på et sted mellem 350-450 milliarder, men det er stadigvæk et enormt beløb at have som underskud på statens budget. Og det bliver altså ikke finansieret, altså typisk via stigende skatter, det bliver finansieret ved, at USA's føderale regering gældsætter USA mere og mere og mere.
Lad os kigge på sådan noget som udvikling i på boligmarkedet. Det har længe været USA's føderale regerings mål, at flere og flere amerikanere skulle kunne efterleve den amerikanske drøm og få sin egen bolig. Og der er masser af statslig støtte til, at folk de kan opnå drømmen om at blive boligejere. Kravene til kreditgivning, kravene til, hvor mange penge du selv skal lægge ud, den hjælp, du kan få fra staten, især hvis du ikke lige selv har så mange penge på kistebunden, jamen det er jo så gjort, at de jo så håber på, at flere og flere kunne få råd til at få råd til at købe en bolig. Men det viser sig her, at efterhånden så er der altså flere og flere, der må opgive drømmen om det. Der er flere og flere, der bliver lejere i stedet for ejere. Og vi skal i dag tilbage til 1967 for at finde en andel af amerikanere, der ejer deres egen bolig. Og i dag ligger den altså på 63,4%. Samhandlen med udlandet, jamen USA har haft konstant underskud på samhandlen med udlandet siden midten af 1970'erne, og det viser noget om, at USA både kan bruge deres ejerskab af verdens valutareserve til bare at trykke dollars og så betale for import af varer, tjenester, råstoffer osv. Det er den ene side af sagen, men den anden side af sagen også, det viser altså også, at USA er ikke den industrielle stormagt, de engang var. De er altså kun skyggen af sig selv, og de producerer ikke til eksport til at betale for deres import. Og den eneste grund til, at de har kunnet det her, det er simpelthen, fordi de har ejerskabet af verdens valutareserve. Nummer 5. Food stamps. Det bliver officielt kaldt for Supplemental Nutrition Assistance Program, eller forkortet SNAP. Men lad os bare kalde det food stamps, det er et meget bedre billede, at du får udleveret nogle madmærker. Og det er altså, hvor man har en form for kontanthjælp. Hvis man er knap så rig, og man måske ikke har så nemt med at betale for mad til sine børn og til sig selv osv., så kan man få det her sådan et specielt kreditkort, som man kan bruge på mad og andre vitale ting. I 2008 der var der 30 millioner, der kun i anførselstegn var afhængig af food stamps, og det er nu op på 46 millioner. Det er faldet lidt, det har været oppe rundt 49 millioner, men det er stadigvæk enormt højt. Så er der USA's arbejdsmarked, og det er her, jeg mener, at man kan se de væsentligste ting, der gør ligesom en illusion om økonomisk vækst ved brist. Så vidt jeg orienteret, så er der ca. 313 millioner amerikanere, eller borgere i USA. Og af dem, der er der nu 94 millioner raske og røre amerikanere, som har opgivet at finde et job, og som har hoppet ud af arbejdsmarkedet. Og alene her i juli 2015, der var der 261.000, der valgte at forlade arbejdsmarkedet. Og det gør, at vi her i august, så skal vi altså tilbage til 1977 for at finde lige så lave tal for befolkningens deltagelse i arbejdsstyrken. Den er altså på 62,6%. Og i 77, jamen hvad var årsagen til, at den var så lav dengang? Jamen, det var jo især fordi, at det var i den her periode, hvor kvinderne for alvor begyndte at have et indtog på arbejdsmarkedet i USA. Og når det er sådan, at der er så mange, der forlader arbejdsmarkedet, så betyder det jo altså også, at det pynter på arbejdsløshedstallene. For hvis der er mange, der forlader arbejdsmarkedet, jamen, så er det jo med til at pumpe, eller i hvert fald justere arbejdsløshedstallene kunstigt nedad. Så er der den næste sidste af de her, nummer 7, og det er, når vi kigger på arbejdsløshedstallene. Den mest rapporterede tal for arbejdsløshed i USA, det hedder U3, arbejdsløshedstallet. Og det ligger for øjeblikket på ca. 5,1%. Og det er som sagt, man regnede med, at det skulle ned på 5,3, men det blev, eller 5,2, blev kommet helt ned på 5,1, blandt andet fordi så mange havde ekstraordinært forladt arbejdsmarkedet. Men derudover så er det sådan, at U3 arbejdsløshedstal, selvom det bliver rapporteret mest, så medtager det på ingen måde langtidsledighed. Så hvis man er arbejdsløs og ikke har været til jobsamtale inden for de sidste 4 år, så rører man ud af arbejdsløshedstallet. Der findes et andet alternativt tal for arbejdsløshed, som også bliver beregnet officielt, som er mere troværdigt. Det hedder U6, og det medtager både langtidsledige, og det medtager underbeskæftigede. Og at være underbeskæftiget vil sige, at man har deltidsjob, eller fået deltidsjob. Man vil gerne op på fuldtid, men det kan man ikke finde. Og det ligger som sagt på ca. 10,3% her i august 2005. Det er altså sige næsten dobbelt så stort, som det man ellers går og rapporterer. Men hvis man medtager alle dem, som har opgivet at finde et job, og som egentlig opfatter sig selv som værende arbejdsløs, de har bare givet op, og medtager dem i beregningen af arbejdsløsheden, ligesom Shadowstats gør,
så ligger arbejdsløsheden i USA her i august 2015 altså på over 20%, altså cirka 22%. Det er allerede, hvis Shadowstats tal passer, og dem tror jeg meget mere på end de officielle tal, så ligger vi altså allerede nu i arbejdsløshed, der minder om det, vi så under den store depression. Det er bare skjult af offentlige ydelser som EBT-cards og andre ting. Der er mange andre faktorer, man kan kigge på, men dem vil jeg ikke lige komme ind på her. Jeg synes, jeg har været rigeligt omkring. Noget af det næste, vi skal prøve at kigge på, det er, at en ting er, at man i USA manipulerer massivt med, som du kan se, tal for økonomisk udvikling af BNP og tilsvarende for prisinflation, som jo skal bruges til at reducere BNP for prisstigninger. Det manipulerer man groft med, det giver slet ikke noget retvisende billede, og du kan jo se også, hvordan arbejdsløshedstallene, som jeg viste her til sidst med U3 og U6, hvor manipuleret de er. Og der er mange andre ting inden for arbejdsløshed, såsom en death birth model, de bruger, hvor man gætter sig til, jobskabelse. Og det er noget, jeg synes, vi skal prøve at gå i detaljer med i et separat podcast, eller videocast, eller hvad vi nu skal kalde det. Men jeg vil bare afslutte med at sige tusind tak, fordi du gad at bruge tid på at se med.